Tirsdag den 19. november er der kommunalvalg i hele landet, også i Ishøj. Op til denne valgdag er det vigtigt at følge med i, hvad politikerne fra de politiske partier mener, og hvad de kan tilbyde borgerne de næste 4 år. Gennem tiderne har det været velkendt, at ikke alle partier kunne holde, hvad de lovede. Og disse tomme og gyldne løfter blev sidenhen døbt valgflæsk. Det forlyder, at det var digteren Laurits Christian Nielsen, der første gang benævnte partiernes gyldne løfter som valgflæsk. Det gjorde han allerede i 1898, da han skrev digtsamlingen Mit Land. Heri skrev han blandt andet: Nu lokkes der med løfter, nu angles der med ord, og valgflæsket skæres for ved vælgerfolkets bord. I 1948 stod der i Finanstidene: Som skattelovforslaget foreligger nu, er det ikke meget andet end valgflæsk. Sætninger som disse er også fremsat, hvor ordet valgflæsk forekommer. Det bliver til en gang stribet valgflæsk om skattetrykt og lortevær. Og slutteligt denne fra et vælgermøde. Den danske slagter fik ugens ordre i hus. 21 kilo valgflæsk til 78 mennesker. 270 gram per vælger. Kan man få noget valgflæsk her? Nej, det kan altså ikke hjælpe med. Jeg tror, at jeg vil faktisk tro, at du skal gå til slagteren. Find op på rådhuset, havde de ikke noget valgflæsk til salg. Har du det? Nej, jeg har desværre ikke noget valgflæsk. Jeg har kun flæsk, og jeg holder af valgord. Men hvor kendt er så ordet valgflæsk blandt vælgerne? Valgflæsk, ja, det er tomme ord og fedt flæsk. Tomme løfter. Masser af tomme løfter. De holder ikke, hvad de lover. Valgflæsk, det er jo, når politikerne lukker en masse ud, som de alligevel ikke kan stå inden for et forsøg på at få kaldt en masse stemmer ind. Valgflæsk, det er alle de der løfter, de lover, men ikke holder. Valgflæsk, det er alle de der løfter, man giver, men det er svært at overholde. Ja, det er jo, når politikerne de har travlt med at love en hel masse, som de bevidst eller ubevidst ikke kan holde efter valget. Så når selve valgaften går i gang, og partiernes valgflæsk ikke har mættet, så kan der jo serveres den rigtige udgave af stegt flæsk og persillesovs, efter man har sat sit kryds. Flæsk, der kører man selvfølgelig hos den rigtige slagter. Så får man den tykkelse, man skal have, og man kan få den med, og man kan få den uden ben. Det er, de fleste spiser uden ben, selvom vi ældre kan godt lide det med ben, fordi så er der lidt at gnave. Og det skal ikke være for tykt og ikke for tyndt. Så er der forskellige måder at lave det på. Man kan starte på en varm pande, man kan starte i ovnen. Men for eksempel har jeg et rimelig godt forslag, at man tager flæsket og lægger det op i en brædepande ind i ovnen på 225-30 grader i cirka 10 minutter. Så tager man den ud og lader det stå og hvile. Så når man egentlig skal have det, så skruer man ovnen op på 230 grader og lægger man forskudt oven på hinanden. Ind i ovnen, så man får sværens brød, så får du det bedste flæsk nord for Alperne. Hvis man er muslim og ikke spiser flæsk, så har man for eksempel hos slagteren en andebryst. Det er dejligt, og man kan have nogle lækre kyllingebryster i stedet for valgflæsk. Om det er valgflæsk eller ej, så er det vigtigt, at du stemmer tirsdag den 19. november til kommunalvalget 2013. Både for dig, din familie og for Ishøj.